Ved du, hvordan du beskytter dit varemærke? I hvilke lande ønsker du det beskyttet? Hvilke varer og tjenesteydelser ønsker du beskyttelsen dækker? Hej, jeg vil gerne have registreret mit varemærke. Hvordan gør jeg det? Du kan beskytte dit navn og logo ved at registrere dem som varemærker. På den måde får du eneret til de kendetegn, som dine kunder genkender dig på. For at registrere et varemærke kræver det blandt andet, at mærket har særpræg og ikke beskriver det, man laver. Når du vil have dit varemærke registreret, så bør du starte med at undersøge, om dit varemærke konflikter med andre allerede ansøgte og registrerede varemærker. Du kan gå ind på vores hjemmeside og bruge PVS Online samt TMView, der er en national og europæisk database over ansøgte og registrerede varemærker. Er dit varemærke identisk med, eller ligger det tæt op af et registreret varemærke, så risikerer du, at det bliver afvist. Vær opmærksom på, at dit varemærke kun er gældende i de lande, det er registreret i. Hvad gør jeg så nu? Hvis du gerne vil have registreret dit varemærke, kan du benytte vores online ansøgningsskema på vores hjemmeside. Du kan også udskrive ansøgningen direkte fra vores hjemmeside, udfylde den manuelt og indsende den med posten eller på mail. Hvilke informationer skal jeg bruge for at udfylde en varemærkeansøgning? Du skal bruge dit navn, adresse og kontaktoplysninger. Derudover skal du oplyse, hvilket mærke og hvilken type varemærke du søger om at få registreret. Husk en fortegnelse over de varer og tjenesteydelser, som dit varemærke skal gælde for. Skal jeg ansøge som privatperson eller som firma? Du kan både ansøge som privatperson eller som firma. Vær opmærksom på, at varemærket bliver registreret i ansøgers navn. Kan jeg selv udfylde ansøgningen, eller skal jeg bruge en rådgiver? Det er ikke nødvendigt at bruge en rådgiver eller fuldmægtig, når du indsender en ansøgning. Vælger du at bruge en rådgiver eller fuldmægtig, kræver dansk lovgivning, at det er en professionel, der har ret til at repræsentere dig ved ansøgningen. Patent- og Varemærkestyrelsen må ikke anbefale en rådgiver. Mit logo indeholder både et navn og en figur. Hvilken type varemærke skal jeg vælge i min ansøgning? Varemærker er kategoriseret i forskellige typer mærker. Der er ordmærker, alt hvad du kan skrive med almindelige tegn. Der er lydmærker, som er kendingsmelodier med mere. Figurmærker, det er logoer med mere. Så er der vareudstyrsmærker. Varemærker, hvor selve varens form, udstyr eller emballage udgør varens kendetegn. Du skal ansøge om et varemærke, som du vil bruge det. Du kan læse mere om de forskellige mærker på vores hjemmeside. Du nævnte varer og tjenesteydelser før. Hvor finder jeg dem? Varemærker er inddelt i 45 forskellige klasser af varer og tjenesteydelser. Du ansøger om en eneret til dit varemærke for de varer og tjenesteydelser, du ønsker at få varemærket registreret i. Du kan søge efter varer og tjenesteydelser under NIS-klassifikationen på vores hjemmeside, eller på det, der hedder TM Class. Du finder begge på vores hjemmeside. Hvor længe er mit varemærke beskyttet? Når dit varemærke er registreret, er det beskyttet 10 år frem fra ansøgningsdatoen. Et varemærke kan fornyes hver 10. år ved at betale fornyelsesgebyr. Hvor lang tid tager det at få registreret et varemærke? Når du indsender en ansøgning, vil den blive undersøgt. Der kan være forsinkelser i behandlingen af din ansøgning, hvis det i sagsbehandlingen er nødvendigt med yderligere præcisering eller ændring. I forbindelse med ansøgningen vil der være en frist, hvor andre kan komme med indsigelser imod din registrering. Uanset hvor længe det tager at behandle ansøgningen, vil varemærket blive registreret fra ansøgningsdato. Du kan læse mere om behandlingstiden på vores hjemmeside. Hvad koster det? Priser og gebyrer finder du på vores hjemmeside. Bemærk, ansøgningsgebyret refunderes ikke. Pas i øvrigt på vildledende fakturaer. Er du i tvivl om betalingsanmodninger, er du altid meget velkommen til at kontakte os. Er det nødvendigt, at jeg registrerer mit varemærke? Du skal nødvendigvis ikke registrere dit varemærke. Et registreret varemærke sikrer dit brand, og det sikrer, at du står væsentligt stærkere, hvis der opstår en konflikt. Husk, et varemærke må ikke være beskrivende, og det skal gerne have et særpræg. Tjek dit mærke, ikke konflikter med andre. Find de relevante varer og tjenesteydelser. Beslut, hvilket land du ønsker dit varemærke beskyttet i. Ansøg om varemærket og afslut med at betale ansøgningsgebyret.
Har du brug for flere oplysninger, er du altid velkommen til at kontakte os i kundeservice på telefonen eller besøg vores hjemmeside.